Hvad er det største mål, du har scoret? Brøndby hjem i 2-0-sejren i 2008, hvor vi vinder dansk mesterskab. Foran et fyldt Aalborg Stadion, hed det dengang. Og at jeg var med til at sikre sejren, så vi vandt dansk mesterskab, det var kæmpe stort. Jeg har hørt, at du er OB's dårligste taber. Passer det? Jeg kandiderer lidt, ja. Jeg synes, Kent Emil, han er også ekstremt dårlig. Ekstremt dårlig taber. Han taber så også tit. Hvem er den flotteste på holdet? Jeg synes ikke, vi har nogen rigtig, rigtig flotte. Vi har nogen, der er rigtig grimme, men ikke nogen, der er sådan rigtig flot. Hvem har mest vild med dansk potentiale i truppen? Det vil jeg sige, Augo har. Han er godt nok lidt stiv i det. Han er ved at være gammel. Han ser lidt gammel ud. Men han har potentiale. Jeg tror også, de øver en gang imellem derhjemme. Og må ikke, at ham og hans kone tager et par fine trin hjemme i stuen. Det skulle i hvert fald ikke undre mig. Hun vil i hvert fald gerne danse, og så er Augo også nødt til det. Er noget med, du stadig danser standarddans? Jeg vidste, den kom. Det var et eller andet svagt øjeblik i mit liv. Mest af alt, så tror jeg, at mine forældre de pressede lidt på, i hvert fald min mor, om at jeg skulle danse. Da hun syntes, at det måske kunne komme mig til gode senere hen. Det har det så ikke gjort. Tværtimod, så har jeg fået lidt en angst for at komme ud på det danske gulv der.